fået idéer til konkrete projekter, men også viden om ansøgningsmuligheder, finansieringsmuligheder, som simpelthen ikke var klar over i forvejen. Altså, der er en langt større bredde i muligheden, end jeg faktisk var opmærksom på, da der kommer. Jeg har endda før prøvet at få penge i systemet, så det er sådan set ikke, jeg ser jo ikke forskrækket for det i forvejen, men jeg må sige, det kan jeg meget mere være opmærksom på. Jamen, det har været dejligt at møde nogle kollegaer. Vi har været 30 mennesker, og vi har jo også fået udvekslet, selvom vi bare er fra Danmark alle sammen. Så den her dialog, der har været mellem gode kulturkollegaer, den er egentlig bærende for det, synes jeg, på mange måder. Og så har vi jo mødt nogle gode folk hernede, som har kunne give os noget information, så alt i alt er jeg vældig godt tilfreds med at være med.